bagefter så er det klart, at der skal nogle learnings ud af det her. Og det foregår i alle organisationer, og vores system er opbygget omkring det her princip med, hvordan fungerer en organisation. Fordi bagefter, så kommer der til at komme en af på toppen, der slet ikke ved, hvad social media er. Og så siger vi, hey, nu har jeg brug for at vide, hvad der skete her. Det var rigtig dårligt gjort af jer, fordi jeg kan bare se alle de her negative kommentarer. Hvorfor slet I ikke bare her til? Og så er det klart, at det her begynder at blive værdifuldt rent faktisk, at have nogle argumenter og nogle tal i baggrunden til at sige, det er fint nok, at du havde det sådan her, men nu skal du høre. Og der sætter vi det ind som en event, som en grøn streg, kan se der, og det kan være en hvilken som helst event. Det kan være en krise, det kan være en tv-kampagne, det kan være hvad som helst, som I anser som en vigtig event i det her, som kan forklare, hvorfor der lige pludselig var stigninger eller fald i likes, engagement eller sentiment. Jeg tror, at specielt når jeg kommer tilbage til noget af det, som er sådan meget revolutionerende for mig selv, senere præsentationer, at I vil forstå, hvorfor at det her med, hvilke events, der foregår både online og offline, er super relevant. Og det vi så gør, det, som er, det her er nok, det er forhåbentlig første gang, I ser det her, men det er kohorteanalyser. En kohorteanalyse er det, som Thomas Quick snakkede lidt om tidligere, og som han også kort fik nævnt, at vi ønsker, at man kunne. Vi kan det ikke 100%, men vi kan faktisk godt lave noget af det her. Det her er et eksempel på noget, vi kan lave allerede nu. Og det er, at vi kan simpelthen gøre at sige, jamen de mennesker, der var aktive i præcis det tidspunkt, den her krise foregik, det kunne være november 2010, jamen hvis vi tracker dem over tid, hvad skete der så med den her kohorte, som man kalder det? Den her gruppe af mennesker, som vi har givet et lille tegn, der hed, de var aktive under den her krise. Hvad skete der så, når jeg går tilbage og kigger på dem senere hen, og så siger, jamen, når vi ser i 7. måned efter det her, jamen, der er de stadigvæk aktive. Og hvis vi kigger på sentiment, så er det faktisk begyndt at stige. Det, der er interessant ved det her, det er, at der kan være to muligheder i det her. Den ene er, at de var ekstremt negative på det tidspunkt, og det er de stadigvæk. De er pisse sure, de udlægger faktisk jeres vægge om. Den anden mulighed er, at de rent faktisk begynder at blive mere positive, fordi de har haft den her dialog med dem. At de rent faktisk går ind og siger til dem, vi er super kede af, at I har haft den her reaktion på det, og vi arbejder på det, og I tager den dialog med dem. Og så kan I se, om det rent faktisk fungerer på den her gruppe af mennesker, og de stadigvæk selvfølgelig er fans, men de nu også kommenterer positivt omkring det. Det er et godt eksempel, det er grunden til, at jeg nævner Lego rigtig meget. Det er et, fordi de klarer sig super godt i Danmarks første side. To, jeg tilfældigvis var med en konference med ham i sidste uge, Lars Silberbauer, så jeg ved de her ting. Han sagde, at de havde en stor krise, fordi at der var nogle aktivister, der postede på deres væg, at jamen, hvorfor er det, I bruger det her kemikalie af stoffer, i stedet for at bruge på sol, som er biodegradable, og det er meget sundere for miljøet, I siger, at I går rigtig bra op i det her. Og med det samme selvfølgelig, så folk har en tendens til at bare købe det, der bliver skrevet, så nå, det er da noget svineri, jeg køber aldrig Lego igen, og så begynder det ellers bare at, med den her kaskade af negative kommentarer. Det Lego så gjorde var, at de startede med at svare, ved du hvad, det vil jeg super gerne svare på, men jeg er tilfældigvis en kemiker, så jeg har kontaktet dem i den del af vores organisation, der står for det, og de vender tilbage med et svar inden for en dag eller to. Det gjorde de så, og de kom rigtig hurtigt tilbage med det her. Og så svarede de, jamen grund til, at vi ikke gjorde det, det er, at vi står med et valg. Hvis jeg laver et biodegradable, så kommer jeres børn ikke til at arve et stykke Lego-legetøj. Fordi hele pointen med, at det er nedbrudeligt, er jo, at det ikke vil holde i så lang tid. Så det vil sige, at vi arbejder hele tiden med det her, og faktisk er der et stof, der er meget bedre end position, som hedder et eller andet ekstremt teknisk, som vi arbejder på for at implementere det her. Og vi har faktisk en helt forskningsafdeling, der sidder vi her. Men hey, vi tager gerne imod gode råd og spørger indlændelse til mere, hvis det er. Den kommentar kan ændre fuldstændig billedet, og når vi kørte sentiment på, hvad der skete efter det, så kom der en kæmpe lang række af 100 positive kommentarer omkring, hvor fede Lego var, og jamen, dem, der havde postet den position, de var også fordomme, fordi alle ved, at Lego det er noget, som skal også ned til børnene, og hvis de hører om, at det blev biodegradable, så købte de aldrig Lego igen. Det blev fuldstændig sådan en omvendt reaktion på, hvad der egentlig var sket. Og det er et eksempel på, hvad vi så kan gøre her med at gøre en track på de her bruger over tid. Det, der er interessant, når man tager den her med, jeg viser jer faktisk en kohorte, sådan at det bliver lidt mere interessant for jer, men det,
det I kan se i sådan en, i det her eksempel på en kohorte, det er de mennesker, der kom ind i august 2011, for eksempel, hvor det har været en tv-kampagne, kunne det være. Jamen, de klarede sig ikke lige så godt. Levetiden af engagement var ikke særlig lang. Så det vil sige, det var faktisk ikke en specielt god kampagne, hvis vi ser på værdien af at købe de her bøger. Altså, rekvirere dem på den ene eller anden måde. Jeg tager ved med, at alle jer, der tænker at køre julekonkurrencer i december måned, kontakt mig, når I når til marts. Så laver jeg den her kohorte lige før. Og jeg er villig til at satse en stor sum af penge på de vi så arrangerer. At det, dem I får ud af det, de kom for at få den værdi, som tilbud på det tidspunkt. Forskellen på det, jeg står og siger, når alle andre siger det samme til jer, det er, at jeg rent faktisk kan dokumentere det. Så det vil sige, det kan være, at jeg tager fejl. Det kan være, at jeg har ret. Men det vigtigste er, at I rent faktisk kan gå ind og måle på det, og I kan begynde at se, jamen, Benjamin han tog fejl. De var engageret 8 måneder efter, og de er sindssygt glade for, hvad der sker. Så det vil sige, det er faktisk det billigste. Jeg gider aldrig at køre en TV-reklame igen. Det kunne være tilfældet. Til sidst så er der det her med konkurrentanalyser, og der vil jeg gerne vise et eksempel bagefter på, hvorfor de her data, altså de er nødt til at være valide, når vi snakker om det her. Fordi hvis I går ud og laver konkurrentanalyser, laver sentiment, laver engagement scores, og de tal, I får, ikke er valide, det vil sige, at de på en eller anden måde kan falsificeres, så har vi et meget stort problem, fordi at I hægter selvfølgelig også en del af jeres job op på de her data. Så det vil sige, jeg kommer med et eksempel på, hvorfor at I skal tænke meget grundigt om, og I formentlig skal snakke med en mediebrug, eller også for den sags skyld, når det er, I sætter de her kopier op. Fordi når I vælger det måleværktøj, I har brug for, så er det ekstremt vigtigt, at I ved, hvad grundantagelsen er for det, I måler på. Hvis ikke I ved, hvad grundantagelsen er for det, så kan man virkelig komme ud med nogle store problemer med det. Men man kan selvfølgelig i det her tilfælde lave benchmarks i forhold til de kopier, man sætter op, og så kan man måle på det og se, hvordan man klarer sig. Det her, alt det, jeg har sagt til jer, vist ligesom en ABS-bremse. Det her er vores system, hvis man skulle gå ind og sige, hvad er det, der sker bag scenen. Fordi når det er, vi kommer med anbefalinger for, hvad der kommer til at ske, så er det ekstremt meget data. Vi arbejder inden for det sådan lidt paradigme, som Thomas Kjell snakker om, der hedder Big Data. Som hedder, at vi arbejder med så store data, med datamængder, at jeg er sikker på, at I ikke engang ville kunne forstå mængden af det. Altså, fordi det fylder simpelthen så meget. Det, der gør det svært, er, at for de her data til rent faktisk at blive handlingsrettet. Hvis I giver et værktøj til at arbejde med de her data, hvad er det for nogle data, I har brug for at træffe en beslutning? Og det er den her proces. Men den er I i princippet ligeglad med. I vil bare vide, hvad er undantagelsen? Og hvad er svaret, som du giver mig? Det kan I bruge alle de her systemer til, så jeg giver fuldstændig Anders ret, når jeg siger. Vores system kan ikke overhovedet. Vores er et fuldstændig nicheprodukt til Facebook, der arbejder med på et strategisk niveau. I kan arbejde med alle de her ting. Radiant 6, det er et lytteværktøj på tværs af alle social media platformer. Sådan. Den kan man inddele alt det her. Og der siger jeg ikke, at det er nødvendigvis det, som vi arbejder med, som man skal bruge. Det gør jeg overhovedet ikke. Det kan være, at hvis I går og spørger det også, eller mere, så vil I sige, nej, det er overhovedet ikke det, I siger. Det er slet ikke det niveau, I er på. I skal starte ud med en lytte, og I skal bruge Radiant 6. Og det vil passe mig fint. Det vigtigste er bare, at beslutningen er taget omkring, at de udfordringer, jeg havde omkring, at der er 100 forskellige værktøjer at vælge med, der er en rigtig høj opportunity cost i at vælge det forkerte værktøj. Det, når I integrerer det i jeres organisation, med de her KPI'er er sat op, så er det ikke sådan, at I bare kommer bagefter og siger, hey, vi har lige fundet ud af, at KPI'erne burde have været der i stedet for, fordi jeg har set det før, og de fleste på ledelsesgangen er ikke specielt også den slags andre.